kigge. Der er sørme åbent. Nogen har forberedt sig godt. Det er så lobbyen. Der tilhørende væg. Der er telefon. Und eine Ruhm. Das. Og så var hun så flink, at sofaen, den er næsten ren. Den fik jeg lov at beholde. Masser af tæpper i Varles. Og en flot stuk. Sindssygt flot stuk. Og det er så der. Der skal være en terrasse der på et tidspunkt. Så læg lige mærke til, at de har lavet nye karme med sådan nogle skruer. Det er ikke meningen, de skal ud igen. Svin. Og så en dejlig dobbeltdør. Den var lukket, dengang vi var hen og kigge på den. Indtil hvad der formentlig bliver vores stue. Hjørnet ud. Vi fik også lov at beholde dette ægte tæppe. Og dette flotte møbel. Det er meget rart. Så er der lige afsætningsbord til en skrald. Det er så ude i gangen igen. Og hernede har vi toilettet. Jeg kan se, om det bliver lidt lysere. Gør det ikke. Nå, tager vi lige om lidt. Soveværelse regner vi med. En forholdsvis pænt gulv. Og her tænker vi, at man ude fra badeværelset måske kan lave lidt bruseniche ind i det her hjørne. Så der kommer lidt mere plads derude. Og den her dør, den regner vi med, at vi blænder. Så har vi lidt mere mindre stuk. Så lad os gå ud og kigge lidt på køkkenet. Det er så det eneste vindue, vi har ud til gården. Og det er også ret flot. Lad os se. Der er udsigt hele vejen ned. Det er fandme mere, end vi havde før. Og så slipper vi for gassen rundt. Og så formentlig endnu et møbel, vi fik lov at beholde. Vær så god, det må I gerne. Det gør. Tak. Det er jo ikke fordi det er så grimt, men det er ikke det vi ønsker. Så lige se om vi kunne få noget lys på toilettet. Det var også skide praktisk. Og det er jo egentlig ikke så galt. Det var forholdsvis pæne fliser. Det er bare ikke helt lovlige elinstallationer. Og så er det jo rimelig småt. Og den her skal vi jo løfte lidt, så Jesper han også kan være her. But that's it. That is it. Vel.